velkommen til klokken 5. I dag skal vi lave en vlog, og i dag skal vi lave en vlog. Og, ja, og det er over i klubben, hvor man bare siger bubi, bubi, bubi. Så vi går ud og laver noget sjovt. Hej. Ja. Så går vi. Nu går vi. Hurtigt. Nu går og vi. Og vi siger hej til hende der. Hej. Hej. Nå, det får man ikke med. Og Daniel er i baggrunden, det kan vi godt lide. Ja. Vi skal lige have noget vand. Vi skal lige have noget vand. Film nu. Åh, jeg har et glas. Nu skal vi have noget vand. Og jeg har fået vand her. Tag bare på vandmaskinen. Og nu siger vi hej til Patrick. Hej Patrick. Hej Patrick. Hej. Hej. Og vi siger hej til Dagmar. Hej Dagmar. Hej. Hej. Og nu skal jeg have noget karse. Lige her. Kan I se det? Det er sådan en karsefarm. Det må ikke kunne. Klubben prøver at slå verdensrekord. Ja. Det smager meget godt. Ja. Ja, jeg fandt lige, men det var sjovt. Ja. Og nu går vi ind og siger hej til Magnus. Jeg kan se Magnus. Vi gør nu siger hej til ham. Ja, vi er meget hej til dig. Hej Magnus. Hej ja. Kevin. Jeg har Magnus, hej, og han er meget høj. Han er meget dejlig. Han kan det godt lide. Han har nogle seje øreringe. Jeg kan rigtig godt lide, ja. Han er en god dreng. Ja, godt. Musik. Vi siger lige hej til Majbrit. Hej Majbrit. Hej drenge. Godt. Det var rigtig sjovt. Selfie! Hej! Så siger vi hej til Peter. Hallo. Han kan godt lide... Han er glad i dag. Hej. Nu skal vi have noget mere vand. Fordi vi er meget hype. Og så det er meget godt i varmen her. Så det ikke er så varmt. Vi vil gerne lave noget. Vi hælder det her vand i nakken på folk. Ja. Fuck man, Kevin, det er fucking fedt, man. Hvad har du at sige til dit forsvar, hva'? Hvad fanden har du gang i din... Undskyld, Dagmar. Det er fint. Det er fint. Ja. Godt. Tør. Bamshi. Ah, man, der kommer vand på gulvet. Jeg skal tørre dem. Nu skal vi tørre ham. Så skal vi tørre gulvet op, fordi at... Så. Vi fandt Daniel. Vi har fundet Daniel. Hej, skal du sige hej Daniel? Hej. Skinke. Ja. Nå. Nå. Hej Daniel, kom lad os gå. Hej. Det er rigtig godt det her. Det er rigtig bra. Nå, perfekt. Nu skal vi filme Daniel op på kur. Nu. Nå, Daniel, der faldt du lige. Det var meget glat. Ja. When I'm in your eyes! Feels like I'm touching the sky. Hey, nej, film lige. Film lige, mens vi har fået bøjer, mand. Jeg skal lige tage noget. Jeg er tilbage om lidt. Smager nu er jeg tilbage. Nu er jeg tilbage. Det smager godt. Mm. Nu har vi fundet vores største fan. Er det ikke rigtigt? Ja. Ja. Hvor mange gange har du hørt vores sang? Over 100. Jeg synes, jeg ham der. Kan du sige farvel? Det her er klubben. Prøv at se, hvor smuk den er. Ja. Det kan vi godt lide. Klub inde. Det var så det for i dag. Og vi vil gerne slutte af med at kramme. Hey. Det var mig. Ja. Vi vil gerne slutte af med at kramme. Så husk at like og subscribe. Og vi vil rigtig gerne have 6 likes. Please. Eller flere. Vi ses.